Ja, jeg synes, det er en fantastisk sang. Jeg vil knæle ved dit kors, ved foden af dit kors, hvor du løskøbte mig. Al den vrede og straf, som jeg fortjente, den er taget væk fra mig. Den er der ikke mere. Og det er det, som skal give mig glæden. Må jeg aldrig miste glæden og glæden over noget. Som jeg startede med, så er det her en tid, hvor jeg synes, vi godt kan miste glæden. Og nogle gange så kan jeg godt blive provokeret af, at nogen kan blive ved med at bare bevare modet, blive ved med at være glade. Og så kan jeg også godt blive mismodig næsten, eller sådan blive frustreret, når jeg så for eksempel læser Paulus, der skriver her til Filipperbrevet. Glæd jer altid i Herren. Jeg siger af dig, glæd jer. Glæd jer altid. Hvis der er noget, jeg nogle gange kan have svært ved, så er det altid at være glad. Egentlig så er jeg meget, meget glad af sind, og ofte rigtig glad. Den her tid her, der kan jeg godt miste glæden. Miste glæden. Og så er det som om, at jeg nogle gange tænker, kunne jeg ikke lige hive det frem? Kunne jeg ikke arbejde mig frem til det? Jeg kan godt lide at løbe nogle ture, også selvom det er koldt. Men den her skønne natur, hvor solen skinner, bare løbe derudad, og så få glæden igen. Det kan også godt virke en tid. Det kan godt virke, det giver mig noget endorfiner, som det hedder, når man får de her stoffer ind i kroppen, fordi man løber en god lang tur. Og det hjælper for en tid. Og det hjælper at ringe til nogen, som jeg savner, snakke med dem, høre, hvordan de har det, fortælle dem om, hvordan jeg selv har det. Det hjælper også. Og så er det for en tid. Så mister jeg igen modet. Jeg mister glæden. Derfor så er det godt at læse Paulus. Godt at læse, hvad det er, han faktisk skriver. Glæd jer altid. Og der sætter han ikke punktum. Han sætter et udråbstegn efter i Herren. Glæd jer altid i Herren. Det her det er ikke fordi, at vi skal rundt og være sådan jublende glade altid. Det tror jeg faktisk, at der er nogen, der ikke er ret tit. Og den her tid tror jeg måske, der er flere, som også kan miste glæden. Men at vi glæder os i Herren, det betyder, at vi glæder os over det, som han har gjort for mig. Det, som han gjorde på det kors, hvor han gav sit liv for dig og for mig. Må jeg aldrig miste glæden. Derfor tror jeg, det stadigvæk er vigtigt, at vi kan samles så ofte, som vi overhovedet kan. Om det så er virtuelt en aften som i aften. Eller om vi nogle gange, nogle stykker kan samles ind i kirken. Og der også kan løfte kalken og bryde brødet, samles i fællesskabet med Jesus, når han selv er til stede. Og så husk på alt, hvad han gav os. Den her tid her, det er også en tid, hvor vi måske savner det endnu mere. Måske giver det os en længsel til igen at kunne samles. Samles i kirke og samles i missionshus. Be sammen. Vær sammen om ordets forkyndelse. Vær sammen om nadveren og dåben. Og det skal vi få lov til igen. Vi skal få lov til at samles. Vi skal få lov til at samles, og der kan vi glæde os til den dag, hvor det sker. I sidste ende, så skal vi få lov til at samles hjemme ved ham, fordi vi var faldet fra ham, som han også skriver i sangen her, og vi var faldet, fordi vi gerne ville gå vores egen vej. Det er ikke nogen god vej. Den gode vej, det er at følge den vej, som han gerne vil os. Når jeg husker på det, og når jeg minder mig selv om det, og bliver mindet om det, af Jesus, der siger det til mig i hans ord. Paulus, der understreger det. Vi skal glæde os i Herren. Jeg siger, jeg glæder jer. Fordi Herrens komme er nær. Han kommer igen. Og der skal alt blive godt. Det bliver godt. Så der er noget at se frem imod. Det er godt at huske på, også i den her tid. Lad os bede. Tak, Jesus, at du har gjort alt for os. Tak, at vi kan få lov til at knæle ved dit kors. Tak, fordi vi kan få lov til at aflevere alt det, som skiller os fra dig. Og tak, at vi kan få lov til at høre, at det er dig, som kan give os glæden. Ikke bare en jubelglæde, men den glæde over, at du har frelst os. Den glæde over, at du har gjort alt for mig. Hjælp os til at huske det i den her tid.